ja, så er vi kommet ind i Margrethekirken. Smuk kirke, og mange konfirmander er i dag begyndt på deres undervisning den allerførste gang. Her er Luna, og her er Nikolaj, og her er Mads og alle de andre. Og de har gjort sig rigtig mange gode tanker om, hvad de kan opleve de kommende måneder. Hvorfor bruger man for eksempel en fugl, altså en due, som tegn på Helligånden? Og hvad er det egentlig, man siger ja til, hvis man bliver konfirmeret? Og hvorfor er der alle de ting inde i kirken? Udsmykning og sådan noget. Hvad betyder det egentlig alt sammen? Så der er rigtig mange spørgsmål, som de nye konfirmander her ved Margrethekirken tænker over og har stillet. Det skal blive en god tid.